Vi smager den lige. Jeg tror, makrellen er lige foran os. En stime. Vi skal kun tage det store med. Åh, den er stor, Mars. Bra, Ard. Ja. Ja, Ard. Og vi smager op et vagt. Det var lidt sjovt. Det så ja. Lige altså. Nu prøver jeg at se.